Det er Nickelmann. I aften? Ja, det kunne i hvert fald være rigtig dejligt. Ja, det kunne det, ja. Ja, lige til. Ja, see you. Gæt, hvem der skal spise middag med Camilla Martin. Altså, hvad så med selvforsvaret? Fra All England til All Nickelmann. Smash. Prøv at klemme på den, så kan du mærke, om den er øm. Nej. Prøv at klemme igen. Ja, nu er den øm. Men det er sgu da, fordi jeg klemte for hårdt før, så er det ikke. Er den rød? Lidt. Kan du huske, om det er der, du ligesom klemte på den først? Nej, for helvede, det kan jeg sgu da ikke huske. Kom ind og kig på den. Jeg rører ikke ved den. Nej. Prøv at kigge. Nu skal jeg ikke sige noget om, den er hævet eller ej. Prøv at kigge. Er den rød? Prøv at kigge. Men den er da pæn. Den er ikke så pænes. Og Robert er vel dårligt nået til sine teenageår endnu. Hvad med din ungdom, Kenny? Det var jo en vild tid. Også dengang. Det var jo noget med masser af damer. Jeg var jo en rebel. En leader of the pack. Jeg husker en sjov episode, hvor mig og gutterne, de dyppede mit hoved i toilet og trak ud. Toiletskyld, det er der ikke meget med damer at gøre. Nej, ikke lige på den måde, ikke lige det tilfælde der, man, Kim for pokker, Der var jo også de vilde koncerter. Vilde koncerter, det er der heller ikke meget med damer at gøre. Nej, så heller ikke lige der, vel, men Kim, jeg siger dig, hvis Martin skal nå alt det, jeg har nået på én dag, så har du travlt. Ja, vilde koncerter og toiletskyld. Tak skal du have, Kenny. Lisa, hjælp af Playboy til den dag, jeg dør. Skal vi ikke synge den der hyggelige velkommen i den grønne lund? Den synes jeg, vi trænger til nu. Kenny, der er mange voksne, der... Velkommen i den grønne lund. La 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 la. Kenny, der er altså mange voksne mennesker, der tisser i sengen. Nej! Lige der besat! Så snakker vi ikke mere om det. Kenny, så dig. Hvad tror jeg på? Jeg er ikke tisset søvne! Så tror jeg, den kommer. Været det er godt, det ser man straks, når man ser på denne fax. Det var også dejligt sidste år, det er fordi, at Robert er så bra. Kim, jeg vil være rimsmed til den dag, jeg dør. Du synes, jeg udleverer ham allerede. Går jeg for tæt på? Kan du gøre det lidt mere personligt? Jeg har skrevet personlige festsange, siden jeg var 15. Jeg har jo et motto, der lyder, hvis du får Kenny Nickelmann til at skrive din festsang, du har ham til det også det her det næste gang. Og for det tredje kan det jo godt være, at vi ikke synes, at dine ting er så fede. Hvad snakker I om? Ej, nu! Nej! Det er da en tidløs stil, det her! Det er læg! Hold da op, hva'? Ved du hvad? Du er velkommen til at gå ind og snakke lidt med strussen. Den er lidt ensom for tiden. Med strussen? Ja. Jeg har da intet til fælles med strussen. Det er dumme og skabede dyr. Du kendte måske også Jumbo. Ja. Så der er bare os to til at holde minderne i live. Det er nu en meget flot fjer, du har. Ja, jeg er jo selv lidt af en elegantier. Og som sådan er det altid dejligt at møde nogen med stil. Også selvom man ingenting har til fælles overhovedet. Intet. Ingenting. Less than zero. Vi ses. Lorenz. Lorenz. Lorenz.
Hvor længe har I egentlig kendt hinanden, dig og Kasper? Det er faktisk en meget sjov historie, Lisa. Robert? Namme. Nej. No pain. Det er nødvendigt, Robert. Og husk, det gør også ondt på mig. Der er ikke helt så meget. Så tror jeg, der er snack til Beckenbauer. Ja. Jamen okay, så fortsætter jeg træning og tager kampen, så vi kan få vores sted tilbage. Okay, er I så glade? Ja, tak. Det ville da være dejligt. Ja. Tak for det. Det ville da være dejligt. Ja. Vej, Stefan! Vej, Bære! Hurra! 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 Ja, kom. Søren er det! Jette Torp og Stig Rossen i musikalske tosserier! Lige så sjovt, jeg den med. Hey, Liva, selvom Kasper han er i byen, så betyder det jo ikke, at vi to ikke kan fyre den af. Sådan. Lugt. Liva! Jeg kalder lige på dig, når vi når til nummer 4. Det er der, hvor Stig Rossen synger rap-pjat. Det er den der, jeg er tosset med rap. Nummer 4. Kasper, hvis du vil mig noget, så ligger jeg på din seng inde i soveværelset helt alene og helt nøgen. Jenny, kan du ikke lige spille den bane alene der? Ha? Yes! En ny bane! Kasper, skal du ikke se den? Kasper! I er selvfølgelig og vil ikke forstyrres. Det er klart. Det er forstået. Hvis jeg nu lige åbner døren på klem, så kan jeg lige beskrive banen. Det der sker nu, det er, der kommer en abe. Der kommer en tønde. Der kommer en abe. Der kommer en tønde. Der kommer en tønde til! Kasper, vi har aldrig spillet med dobbelttønde, har vi? Godnat, Kenny. Godnat, Liva. Nej, Kasper! Aben klør sig! Kasper, aben klør sig! Aben klør... Ah! Aben klør sig! Præcis. Ja. Og kunne så ikke lade som om, at det ikke er noget, vi har aftalt? Hey, du kender mig. Løgnens mester. Vil ungdom! Hej, Pia. Hej. Så bliver det alligevel torsdag. Ja. Hvad hedder sådan en pige som dig, mon? Bulette. Ja. Ja, I to kender mig nok som sportens Kenny Nickelman. Næh. Godt, fordi nu hedder jeg faktisk også Kenny 55 Nickelman. Godt dog hjem. Ja. Nå ja, så bliver klokken alligevel 21, hva'? Det er knald hyggeligt. Farvel. It's not a dick.